Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstørrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt. Et af de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvede en liten britisk kommandotropp at udføre et raid ved hjælp af en tekniker her. Angrebet lyktes ikke. De blev dræbt og vi fanget. Dem. Vi ved at nogen er derude. Bare fortæl mig, hvem det er. Det findes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løjtnant. Men da du bør bekymre dig for, det findes ikke derude. Du har ikke været der så længe, har du? Vet du, hvad dit anlæg gør? Hvad det producerer? Jeg trænger ikke bry mig om slike detaljer. Jeg trænger at vide, om der er flere soldater derude. Altså, du ved ikke, eller du vil ikke vide. Jeg anbefaler dig at snakke med mig. Om ikke, bliver du sendt til Tyskland. Og der kan udspørgingen være mye mere ubehagelig. Vannet i dette anlæg er mye mere enn essensielt for krigsindsatsen, løjtnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Nå, noen er nødt til å stoppe dem. Du får det for sent.
fiender forut. So müde, dass wir es kaum zu unseren Betten schafften. Aber wir wussten, dass es schwer sein würde zu schlafen. Friedrich hatte die Idee, die Tür zu verbarrikadieren. Ich regte an, Granaten in Griffweite neben unsere Betten zu setzen. Es war der beste Schlaf, den ich seit Monaten gehabt hatte.
Søren, ikke nå! Waffe, die ich je gesehen habe. Steckt man ja nicht drin in so einem Gewehr, ne? Wenn du es putzt, wird es nur wieder dreckig. Thank you.
können nicht weit sein! Sucht alles ab! Ah! Verschwendung.